Ja, vi er midtvejs her på fjerde etape, hvor det er Ruth Hansen fra Superbrugsholdet, der er i udbrud, og hun har fået skabt et hul ned til forfølgerne. Men allerede her kommer forfølgerne, anført af Åse Frederiksen fra Nettoholdet med den gule Netto-førerpose og Bertha Wegmann fra Irma-holdet. Ja, det er virkelig en stærk forfølgergruppe. De har fundet deres egen rytme, deres eget tempo. De vil frem. Ja, og i forfølgergruppen, der ligger også Jytte Jensen, som er nummer to i det samlede klassement. Men det ser ud til, at Åse Frederiksen og Bertha Wegmann har fået skabt sig et hul og er på vej op mod Ruth Hansen fra Superbrugsholdet. Ja, Åse Frederiksen er i virkelig fin form. Hun er i ét med sig selv. I ét med posen. Hun er posen. Hun viser virkelig sin klasse herover bumpet. Ja, de er på vej op mod Ruth Hansen. Det skal blive spændende at se, om de kan sætte hende af på vej op her af bjerget, men... Faktisk er Bertha Wegmann også godt kørende fra Irma-holdet. Ja, nu overhaler de storslået jo. En storslået overhaling, der virkelig viser, at de er i den rette form. Ja, det er fantastisk, som Åse Frederiksen trækker her med den gule Netto-pose. Vi får den her i langsom gengivelse. Et storslået øjeblik i denne etape. Et øjeblik, der vil blive husket. Især ikke mindst, fordi hun er majestætisk i sin form. Fører an i toget, der bare kører nu.